YouTube, det er Lakse, og i dag skal vi lave TikTok tegnehacks. Jeg har nemlig været inde på TikTok og finde en hel masse forskellige tegnetrends og tricks. Og jeg tænker mig at teste af, om de virkelig er så fede, som de siger på TikTok. Så lad os komme i gang med at lave en hel masse TikTok. Hvor har jeg lagt min telefon? Altså, hvorfor har du brugt den? Hvad har du brugt den? Du har ikke spillet på min Angry Birds account. Jo, hvad skal jeg ellers lave? Der var den. Tak. Hvorfor har du lagt den under Pikachu? Jeg har da ikke selv lagt den der. Det er da Pikachu, der har løbet med den. Eller skal vi ikke komme i gang, eller hvad? Jeg har fundet en hel masse gode hacks, og jeg vil sige, at de er alle sammen perfekte til, at du selv kan prøve dem af derhjemme i din sommerferie. Det her er en idé til at tegne i 3D, tror jeg. Med 3D-briller. Så han tegner først med blå tus. Så tegner han med en rød tus. Ah, det er Johnny Depp fra Pirates of the Caribbean. Nej, det ser jo fedt ud. Det er jo magi. Det bliver vi nødt til også at prøve. Med et par 3D-briller. Hvad siger du så? Er de ikke flotte, Mark? De er importeret fra internettet. Jamen, virker det? Hvor ofte er det, man skal stole på noget, man ser på internettet? Det er kun, når det kommer fra dig. Man kan også blive snydt af mig, tror jeg. Altså, jeg ved ikke, om det her virker eller ej. Så lad os lige finde ud af, om det rent faktisk virker. Jeg har tænkt mig at tegne en tegning med en blå tus og en rød tus. Og så ser vi, om det virker. Jeg laver altså lige allerførst lige en test. For at finde ud af, om der er forskel på de blå og røde farver. Så hvis jeg nu laver en streg. Okay, jeg har fundet ud af, at det er de her, præcis de her to tusser, hvis farver forsvinder allerbedst, når jeg kigger igennem de her briller. Det er nærmest som om deres streger bliver absorberet af farverne i glasset. Det ser ret sejt ud, så lad os lige prøve at lave en rigtig tegning. Jeg synes, det er ret fedt med det der skelethoved, der dukker op, når man kigger på det i brillerne. Så jeg tænkte, at jeg måske ville tegne sådan lidt en cartoonudgave af mig selv, og så med et skelet oveni. Så jeg ser rigtig sej ud. Jeg har faktisk en god idé. Jeg tror bare, jeg kigger efter en tegning, jeg har lavet til min nye tegnebog 2 i den her opgave. Kan I se, det er mig? Ja, det kan man godt. Og i den her opgave, der skal man så tegne mig herover, som hvis jeg var gammel. Men nu tænker jeg, at jeg kunne lige kigge efter den her tegning, som er lavet, og så prøve at lave en, der ligner bagefter tegnet om til et skelet. Og så går jeg i gang med at tegne. Sagde du ikke, at da du lavede det her studie her, ikke? At der skulle være en sofa og et køleskab herovre til mig. Det kan jeg ikke huske noget om. Og til Jonas, når vi filmer. Mark, er du klar over, hvad et nyt køleskab koster? Hvis der er nogen af jer derude, der lige har en sofa, der vil passe meget godt herind til, så kan I lige skrive ned i kommentarfeltet. Og I kan også lige skrive, hvis I har et lille minikøleskab. Stort! Et lidt stort minikøleskab til Mark og Jonas. Se Mark, så jeg er i gang. Jeg arbejder på det. Sådan, nu har jeg tegnet mig selv med rød. Nu kommer det svære, tror jeg. Fordi det er så at tegne et skelethoved med blå oven på det, man har tegnet. Og så skal det så være to tegninger i en. Altså, det er meget komplekst at lave det her, faktisk. Det er lidt svært. Okay. Jamen, altså, jeg kan godt se, der er noget. Jeg tror lige, jeg søger på min telefon et godt billede af et skelethoved, så jeg har noget sejt at kigge efter, så det bliver rigtig detaljeret. En smagsprøve. Okay, jeg tror, det her kan blive rigtig godt. Jeg tror, jeg er færdig. Huha. Det her, det krævede al min koncentrationsevne. Både at tegne en tegning og så en anden tegning ovenpå. Fordi når man ser den her tegning, så er det altså virkelig svært at se, jamen at se de to tegninger, uden at de er blandet sammen. Så skal I bare prøve at tage brillerne på. Wow! Det ser vildt ud! Man kan bruge det her tegnetrick til alt muligt! Så hvis du har et par gamle 3D-briller derhjemme, så vil jeg virkelig anbefale dig at prøve at lave den her lille bitte tegneøvelse i din sommerferie. Det kan også godt være, at du bare har sådan noget gennemsigtigt blåt og rødt plastik. Ja, måske kan man finde det ned i en hobbyforretning eller et eller andet. Så kan man nok lave sine egne briller. Det her TikTok-hack, det holder 100%, og jeg håber, I har lyst til at prøve det derhjemme. Lad os komme videre til endnu et TikTok-hack.
Her kommer endnu et TikTok-hack, som det faktisk er en af jer, der har sendt til mig inde på Instagram. Jeg kan ikke huske, hvad personen hed, men personen skrev, at sådan her kan du lære at tegne hænder, lakse. Åbenbart er det omkring, at jeg er dårlig til at tegne hænder, eller hvad? Men du er dårlig til at tegne hænder. Okay, jeg er dårlig til at tegne hænder, og hvad så, Mark? Nu kigger vi den her TikTok, så ser vi, om jeg kan blive bedre. Starter med en spiral. Tre buer. Det ligner en hånd. Kæft, hvor nemt. Lad os lige prøve det. Så man laver en spiral med fire loops, og så laver man en bue, der går op til den første loop, til den næste loop, tredje loop, fjerde loop. Sådan der. Streg, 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 streg. Det ligner sgu da en hånd. Føler du, du er blevet bedre? Det er i hvert fald en nem måde at tegne hænder på. Jeg bliver nok nødt til at lige prøve det igen. 1, 2, 3, 4. Whoops, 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 whoops. Okay, tak for det her tip. Hvis du også har svært ved at tegne hænder, så kan du bruge det her TikTok-tip. Eller du kan sætte dig ned og kigge efter din egen hånd og prøve at tegne den. Det er altid en genial tegneøvelse til at øve sig i og blive bedre til at tegne hænder. Mark, lad være med at smide med papiret. Vi skal videre til næste TikTok-hack. Ja! Det næste hack her. Build a fantasy island with me. Okay, han putter maling på sin hånd, så klister han ned på papiret. Og så går han i gang med at tegne med sådan en tynd tus ind. Gud, han laver sådan en lille, det er sådan en ønskeø, sådan en lille fantasilandskab. Ej, var han god. Wow. Ej, hvor er det blevet godt. Det skal vi også prøve. Maling, pensel, high five. Ej, åh, det er koldt. Ej. Hov. Nej. Er det ikke flot, Mark? Nej, tak. Jeg kunne ikke finde på at røre din hvide t-shirt med min hånd fuld af maling. Mark, prøv lige at komme tættere på, du skal have et nærbillede, tror jeg. Jeg siger bare, wait. Ja, lakse. Jeg klister min hånd ned på papiret, laver et lille tryk. Okay, sådan her. Så skal det bare lige tørre, og så tegner vi videre på det. Jeg har fundet sådan en helt tynd fineliner-tus til den her tegneøvelse. Og den er helt sort, og så er den helt spids, så den kan lave nogle helt tynde, tynde streger. Det tror jeg kommer til at se mega fedt ud, og få så mange detaljer med som muligt. Det er en båd ude på et stort hav, eller måske det er en sø herover. Og så her er der et vandfald. Det var virkelig sjovt at tegne det her magiske univers, tror jeg, vi skal godt, vi kan kalde det. Det er sådan blevet lidt et eventyrland, så der er sådan et slot heroppe, og så er der et hav her, eller en sø med et piratskib, som ligesom har et vandfald, der falder ned på den her finger, som jeg forestiller mig lidt sådan et uheldigt sted, så hvis man ender der, så er det svært at komme tilbage. Og så er der et Tivoli herovre, og det her er sådan en magisk skov, og det her tænkte jeg lidt var sådan måske her, der boede en eller anden ond troldmand eller et eller andet. Så har jeg også tegnet den her store drage, der sådan lidt gemmer sig i det her mørke landskab. Så er det lidt som om den ligger på lur hele tiden. Og hernede er der også en skov med en heksehytte. Måske er det her en brændende skov, som er fanget af en lænke. I hvert fald så vil jeg bare sige, at det var et sindssygt hyggeligt TikTok-hack det her. Det kan jeg klart anbefale til din sommerferie. Og det var virkelig nemt. Du har bare brug for lidt maling og en tynd sort tus. Det tror jeg faktisk, de fleste har derhjemme et eller andet sted. Og hvis du ikke har maling, så kan du bare bruge ketchup eller saucekulør eller sådan et eller andet, som du har ude i køkkenet. Kæmpe god idé. Lad os gå videre til næste TikTok-hack. Jeg har fundet endnu et hack, som ser virkelig sjovt ud. Det er nogen, der har taget et logo og så tegnet det om til en tegning. Her har de brugt Roskilde Festivals logo, og så tegner de det om til sådan en pige, der står sådan midt i at holde en koncert. Det kunne måske godt være Dua Lipa. Det er virkelig, virkelig sejt fundet på. Det ser mega sejt ud. Lad os prøve at se, hvad vi kan finde på. Jeg har fundet min tegnetablet frem, som jeg har tænkt mig at tegne ovenpå. Og så har jeg fundet et logo, som vi vist alle sammen kender. Det er Marks logo. Det er ikke McDonald's. Du skal ikke lave den joke. Det første jeg så, da jeg kiggede på McDonald's logoet, så tænkte jeg, at det ligner to kaninører. Det ville jo være sjovt, hvis det var sådan en tyk kanin, der måske har spist lidt for meget McDonald's-mad. Nu mangler jeg bare lige de sidste detaljer. Jeg har prøvet at tegne det lidt på en anden måde, end jeg plejer, for at det ligesom passer mere til McDonald's-logoet, og vi beholder de helt rigtige farver, mens jeg tegner. Her kommer den færdige tegning. Tada!
En tyk lille McDonald's-kanin. Hvad, kan du lide den, Mark? Den er mega flot, Laks, og nu har jeg lyst til McDonald's. Tak. Jeg synes faktisk, det her det var ret sjovt, og man kan selvfølgelig gøre det med alle mulige forskellige logoer og lave alle mulige forskellige tegninger. Hvis du nu ikke har en tablet at tegne på, så kan du bare tage et stykke papir og lægge ovenpå et billede af et logo og tegne efter, hvis du vil have det helt præcist. Der er masser af gode idéer i det her tegnehack, så det kan du klart bruge i din sommerferie. Og lad os så komme videre til dagens sidste TikTok-hack. Her kommer dagens sidste TikTok-hack, som er den her video. En pige bruger et filter, der vælger nogle random emojis. Tre random emojis, som hun så tegner. Hun maler virkelig godt. Ej, hvor hun bare... Nå, det synes jeg bare er mega, mega sejt. Og hun har tegnet en blanding mellem en buket blomster, en flaske vin og et spøgelse. Og så er det blevet to spøgelser, der er på date. Det er virkelig cute. Lad os se, hvad vi kan finde på, når jeg bruger det her TikTok-filter. Okay, jeg klikker brug denne effekt. Så kører den allerede. Okay, men jeg filmer det. Er du klar, Mark? Er du klar? Jeg er klar. Hvad skal jeg tegne? En nørdet nøgle spøgelse. Okay, vi tegner. Vi skal tegne en blanding mellem et spøgelse, en nøgle og en nørd. En nørdet nøgle spøgelse. Men du må da vide noget om det. Hvad? Hvorfor? Fordi at du både er nørd og du har nøgler. Jeg er ikke noget spøgelse, Mark. Jeg tror faktisk ikke, jeg forstår, hvad du mener, men Mark, nu begynder jeg bare at tegne et eller andet, så ser vi, hvad der kommer ud af det. Ved du ikke engang, hvad du vil tegne, inden du starter? Nej, jeg har en idé, og så finder vi ud af det. Mark, hvad er din idé? Min idé er, at låsen det er sådan en fingeraftrykslæser. Og så kan den ikke komme ind, fordi den ikke har noget fingeraftryk længere. Okay, det er sjovt. Min idé er, at låst nøglen i virkeligheden er et kødben. Og nøglehullet, det er sådan et monster-nøglehul, som skal fodres for at åbne op. Ej, det er også sjovt. Det er ikke lige så sjovt, men jeg kan godt forstå, at du kunne finde på at tegne. Men det er da meget sjovt, Mark. Det er ikke en konkurrence, det her. Nu har vi filmet en hel video, og du har glemt at sige, at alle dem, der ser med, de skal subscribe og like og... Mark, faktisk, så behøver jeg ikke at sige det i hver video, fordi alle dem, der ser med nu, de er subscribet. Fordi hvis man sidder og ser med nu og ikke er subscribet, så ved man jo godt, at det er lidt pinligt, at det er lidt akavet. Okay, jamen så husk at subscribe og like den her video, hvis du er mega sej og ikke lige har gjort det endnu. Og Mark, skal vi så ikke lige få rentegnet den her tegning? Mark, lad så være med at skubbe. Du er lige der, hvor jeg vil være. Jeg er altid der, hvor du gerne vil være, fordi du skal filme mig, der tegner. Stop så, Mark. Du får mig til at tegne forkert. Gå derover og bliv derover til jeg er færdig med at tegne. Her er min tegning. Det er et lille spøgelse, der kommer hjem fra skole. Og så ryster han lidt, fordi man bliver nødt til at fodre dørhåndtaget for at komme ind. Nøgleknogler. Ej, det er et godt ord. Nøgleknogler. Mark, lad lige nogle nærbilleder. Og han er en super nørd. Man er ikke en nørd, bare fordi man har briller på, Mark. Ta-ta! Det var dagens sidste TikTok-hack og sidste tegning. Det her filter, det kan du finde inde på TikTok. Og jeg vil sige, det var virkelig en nem måde at få en god idé til at tegne. Hvis du nu ikke har TikTok, så kan du også bare bruge min app, der hedder Odysia. Der er der nemlig også en tegnerulette, som også fortæller dig, hvad du skal tegne. Det virker nærmest på præcis samme måde. Bortset fra, at den, jeg har lavet, synes jeg faktisk er lidt bedre. Hvis jeg selv skal sige det. Og det skal du. Og det skal jeg. Og så skal jeg sige tusind tak, fordi du har set med i den her video. Klik på min videoskærm lige nu, hvis du vil se en af mine andre videoer. Her kan du blive bedre til at tegne, og her er en anden fantastisk video. Vi ses igen i næste uge. Det er altid fredag klokken 2. Og så kommer mig og Mark tilbage, og så laver vi et eller andet fedt her på kanalen. Så vi ses. Hej!